Kan du definere danskhed? Er det for vansket? Er det for vanskeligt at finde, fordi det er inde i din ben og marv? Er det i dit sind? Er det i din gene arv? Og er det her en takketal? Svaret bugter sig igennem fra jeres sal i Bakkedal. 24/7. Du kan finde mig her. Danmarks Nyheds- og Debatradio. Find den her.